Ja, hvad er det, man siger? En god eftermiddag lakker mod enden. Endnu gang så vil jeg gerne ønske jer tillykke med jeres nye uddannelse. Lykke fremover. Og tak til alle jer, inklusive jer, der skulle være her, for det store fremmøde. Vi runder nu ceremonien af med en fællessang, og det plejer altså at være meget, meget hyggeligt. Endnu gang med hjælp fra Aarhus Universitetskor under ledelse af Ingeborg T. Højlund. Tak for hjælpen oppe i kasketten. I gør det altid godt. Tak for jeres hjælp. Når vi har sunget fællessangen, så vil fakultetet meget gerne være vært for en lille forfriskning. Og jeg tror, vejret stadigvæk er rigtig, rigtig godt ude. Så der vil være drinks herude i Solgården og tilstødende vandrehal. Og der håber jeg, vi kan mødes og lige sludre lidt. Så jeg kan møde nogle af jer sådan lidt mere personligt. Og så er der jo fest for mange af jer i Tivoli Friheden om nogle ganske få dage. Der har jeg simpelthen også planer om at komme, og der bliver det endnu mere uformelt, end det har været i dag. Så tak, fordi I kom, og tillykke. Og Peter, endnu en gang til dig. Tak for et fantastisk indlæg. Det var super. Jonas har jeg takket nok, så han kan ikke tåle at høre mere. Så fællessang og drinks, okay?